Og velkommen. Så er der kommet lidt strøm på. Ikke så meget. Klokken er 20.04. Skål for det. Nej, 20 minutter i 5. Det er faktisk blevet aften nu. Men den der Kalare, jeg læste, det var godt blad. Nogle flotte tegninger. Men jeg synes også, vi skal have nogle forskellige på. Først skal den være uploadet her. Den der Kalare her. Det var der 4 af, altså det var så nærmest sagde en hel dag at læse. Så først skal have lidt blandet. Det er ikke nogen tegneserier, som unge læser i dag, tror jeg. Det er tegneserier, som unge læste i 60'erne og 70'erne. Og også mest drenge gjorde, men de jo så er over 60 år gamle, nogle af dem nu. Ja, de er sådan mellem 50 og 70 år. De er jo helt tilbage fra starten af 30'erne. De er helt tilbage fra før, jeg har født nogle af dem jo. Jeg er født i 66, det var først i 78, så begyndte der var jeg i 78, var jeg jo 11-12 år gammel. Der er de udkommet jo rigtig mange år jo. De er udkommet jo siden 1960 nogen her. Så i 78 og omkring 1980, der var så mange af dem, de begyndte at stoppe med at udkomme. Vi har købt sådan lidt af hver, men du kender ved jo så, hvad der er de fire. Jeg har 4 Kalare, vi læste den sidst. Så også Rollo, og klokken er 5 nu. Jeg ved ikke, om jeg skulle prøve sådan en Rollo her. Det er sådan noget viking-halløj. Så jeg tænkte på også, at jeg også gerne vil læse en kampflyver, men det kan jeg jo gøre efter det. Skal vi også læse de andre 3 Kalare på et tidspunkt, dem vil jeg godt have med på video. Skal vi prøve sådan en Rollo her, det er sådan noget viking-halløj. Men det der Kalare, det var så ikke sådan noget Tarzan. Jo, han er sådan en Tarzan-type, men den foregår ikke i Urskov, han bor der med løver og sådan noget. Det gør han også, det er sådan lidt Tarzan-agtigt. Han er sådan en i Afrika, sådan safari-betjent. Yes, men lad os fortsætte med det. Jeg kender ikke den her. Det er ham der, jeg køber manden, jeg køber tegnesager, han har en mulig. Så jeg købte sådan lidt blandet, jeg har bestilt 250 ekstra. Jeg har fået, han havde til 4-5 kroner, så jeg har fået 2 kroner rabat på alle sammen. Lad os se, hvornår den her fra her. Det kan man ikke altid se. Nej, det er fra 1971 er den her fra. Så der var jeg 5 år gammel og sådan noget. Og det er simpelthen nummer 2. Hvor mange der er af dem, det ved jeg ikke. Det er Rollo, det er sådan noget viking-agtigt. Ja, det er så nummer 2. Så skal jeg da fat i nummer 1. Det er så fra 71. Rollo, det lyder som navn på sådan en hund. Rollo, kongens kaptajn. Jamen, det kan jeg kalde titlen. Sermund har tilrevet sig magten på vikingborgen Tune. Den tidligere høvding, Merkos, har han dræbt, og nu efterstræber han høvdingssønnen Rollo.
Det sermer en ung viking. Ond, ikke ung. Ond vikingkonge. Jeg skal bare læse. Det er første gang i mit liv, jeg nogensinde læser det her. Har I forhørt den gamle enebror? Ja, sermon. Han vil ingenting røbe. Når han åbner flaben, flåben. Når han åbner flaben, er det ikke kun for at kalde os forrædere. Han ved, hvor Rollo skjuler sig. Får ham til at tale. Nogle dage senere kommer Kiron og Rollo ned fra fjellene. Augustin, er du der? En af dem er Rollo. Det kan være ham her. Ved Odin, de har ført ham til Tune. Rollo tager en hurtig beslutning. Hvad gør du? Du tager vel ikke til Tune? Jo, Kiron. Jeg kan ikke svigte Augustin. Det er galskab, Rollo. Hvad kan vi gøre mod hele Sermons herre? Det finder vi ud af. Senere træder to fremmede ind i borgen på Tune. Først må vi have noget at spise, Rollo. God idé. Jeg er hundesulten. Og snart. I har haft en lang færre venner. Sidder de på sådan et krog eller en traktørsted? Det har vi. Bring os noget kød og mjød, ven. Ved alle søslanger. Du er jo Kiron. Husker du mig ikke? Meget uheldigt. Alle vil lægge mærke til os. Vi har ikke set dig siden forræderen angreb borgen. Du er ikke ret glad for Sermon, vel? Jeg må hellere gå nu. Sermon er ikke vældig. Kiron kan få gode oplysninger af manden. Frugt, unge mand. Det er mig, som sælger frugt til Sermon. Ingen har så gode varer som Manur. Rolly får pludselig en idé. Jeg kommer netop for at hente en kurv æbler til Sermon efter de bedste, du har. Værsgo. Men du er ny her på borgen, ikke? Ja. Og jeg skal nok huske at købe hos dig. Kort efter. Min herre Manur har sendt mig med disse æbler. Manur har fået en slave. Aha. Rollo kommer ind på selve borgen. Augustin må være hernede i kælderen. Hør du der? Hvad skal du med de æbler hernede? Se blot her. Så ryger æblerne lige i hovedet på ham. Åh, dem skal du have. Dem skal du have. Men vagten får mere end det. Bedst du sover en stund, så bliver han simpelthen slået ud. Åh. Nu må jeg finde Augustin. Pludselig hører Rollo støj. Der kommer nogen. Jeg venter her.
Den gamle har ikke fået noget at spise i 8 dage. Nu æder jeg for snuden af ham. Ha ha ha. Du fortjener ikke at få mad, din kæltring. Hvad? Hjælp! Kort efter genser Rollo sin gamle ven Augustin. Min dreng, hvorfor risikerer du dit liv for mig? Fordi jeg er din fostersøn, Augustin. Men det vrimler med kriger, og nu stormer de ned i kælderen. Den gamle eremit ser kun en udvej. Læg jeres våben. Dette er Rollo, Merkos søn og jeres rigtige høvding. Men krigerne går alligevel til angreb. Merkos søn. Jeg må hjælpe ham. Rollo kæmper som en løve. Samtidig i kronen, hvor Kiron er. Yes, det er mig, der sidder og savler lidt her. Samtidig i kronen, hvor Kiron er. Merkons søn Rollo er i live. Kiron har opfostret ham i skoven. Han skal være vores høvding. Krigeren fra borgen kommer til stede. Rollo er i fare. Han slås mod hele Sermons vagt. Vi må hjælpe ham. Kan vi stole på en af Sermons kriger? Ja, det kan vi, Kiron. Vi kender ham. Jeg skal føre jer ad en hemmelig gang. Vi må ikke spilde tiden. De når hurtigt frem til borgen. Hurtigt, inden de ser os. Er Rollo i min borg? Jeg skal dræbe ham. Pas på, Sermot. Han er ung og stærk. Men pludselig. Forræder. Bønderne angriber. Til våben. Kirons venner bliver også slået tilbage. Vi må slutte os til Rollo. Leve Rollo, vores nye herre. Vi vil kæmpe for Rollo. Venner, I er ædelmodige, og sammen skal vi styre til Sermon. Tune skal være med i Harald Hårfagers kongedømme. Men Sermon er langt fra besejret. Spring døren og gør faklerne klar. Hvad vil du nu gøre, Sermon? Vi kaster brændende riskviste ned i kælderen til slynglerne. Vi vil ryge dem ud af kælderen. Ja, så var de ræve. Nu giver porten efter. Tænd riskvisterne. Og så flyver den massive dør op. Sådan. Nu får de det varmt. Men i det samme ser en vagt noget i dalen. Hvad er det? En flok kvæg? Nej, det er Harald Hårfager, som rykker frem med en kæmpe hær.
denne gang vil Sermon bukke under. Om sider kan jeg hævne Merkurs død, hjælpe de undertrykte. Vagten bliver klar over faren. Og Sermon er fortabt. Så lyder hornet. Det vil jeg ikke begynde at sige. Jeg kan godt sige som et vikinghorn, tror jeg bare ikke. Jeg er ved at være træt nu. Det ser noget med Og vagtens horn lyder. Hvad er der los? Hvad ser du, vagt? En stor herre nærmer sig. Til våben gør sten og brændende olie klar. Vi må kæmpe på to fronter. Samtidig nede i kælderen. Vi må slukke ilden. Hør, de har slået alarm. Død over tyrannen. De er ikke mere ved døren. Kom med, venner. Uden for muren. Se, vi har forbundsfælder i borgen. Vi kan sætte stierne op, Harald. Snart vælter Haralds kriger op over muren. Denne gang er vi sikre på at slå Sermon. I mellemtiden. Endelig møder jeg jer, forræderiske morder. Jeg skal dræbe dig, knægt. Nu skal min fars død hævnes, Sermon. Og han slår et drabeligt slag. Og han slår sig bare mave. Den anden har rustning på. Pludselig suser en pil gennem luften. Og så, hvad er Kiron? Augustin har lært dig aldrig at dræbe, og jeg ville hævne mordet på din far og alle de ulykkelige mennesker. Tak, Kiron. Hårfarver kan snart ride ind på borgen. Hvem er du, modig unge kriger? Jeg er Rollo, Merkurs søn. Jeg har levet i skoven med to venner. Rollo, min lille Rollo. Du er ædel som din far. Nu er du herre på Tune, og jeg udnævner dig til øverste høvding. Jeg takker dig. Jeg vil altid kæmpe ved din side, Harald Hårfær. Nå, fordi han har meget hår. Bliv her, Augustin. Du kan stadig lære mig meget. Jeg skal altid påse, at du øver. Jeg skal altid påse, at du øver godhed og retfærdighed, min dreng. Rart at se dig igen. Gode gamle Kiron. Yes, der er så en ny historie, men jeg skriver på titlen. Skriver jeg bare bladet af den første historie. Rollo uhyre fordybet. I århundreder havde det frygtelige uhyre levet i dybet, men en dag fiskerne fra Tune bliver angrebet af søslangen. Tågen, mægtig Odin, send os tågen.